Sådan så magt ud i middelalderens Danmark. Jeg har puttet en masse opgaver ind i iPads'ene. Men 2. klassers udgangspunkt er et helt andet sted, når de skal finde ud af, hvad de magtfulde mure betyder. De bruger nemlig den nyeste digitale teknologi. Det er en måde ligesom at få et historisk faktamateriale i spil på. På en meget personlig og meningsgivende måde for den enkelte elev. At være konge krævede både rå vold, strategisk snille og evner til at forhandle diplomatisk. I de helt moderne undervisningsrammer på Danmarks Borgcenter i Vordingborg diskuterer børnene, hvad magt er. Både som den så ud for 900 år siden, da Vordingborg var en kongeby, men også magten, som den ser ud i dag, når man er 12 år og bor i Danmark. Blue Blood Academy tager udgangspunkt i apps, spil og film, hvor børnene allerede føler sig hjemme, og den digitale tilgang til historieformidlingen giver helt nye muligheder i formidlingen. Så vi kan måske komme helt derhen, hvor vi nærmest simulerer, at vi rører ved tingene, fordi der er meget stor forskel på at kigge på et svær i en montre, eller en stenalderøkse, eller sidde i en eller anden kajak, ikke? Et eller andet. Til at når man så kommer ind og måske kan røre ved det, så mærke det, vægten, og måske kan komme så vidt, så vi kan både kan dufte det og høre lydene parallelt med det. Ikke? Så det handler om det her med at komme tæt på, samtidig med at man får produceret nogle gode oplevelser, og man også er medskaber af faktisk noget af det indhold, som man skal lære noget om. Hvis han var taget til jer, ville skibet have sejlet fra ham. De 2. klasser er igennem et 4 timer langt forløb, hvor de kommer helt tæt på magten. I en verden, hvor de er på hjemmebane, nemlig i den digitale verden. Den digitale formidling indgår også i den øvrige formidling på Danmarks Borgcenter i Vordingborg, som Blue Blood Academy er en del af. Noget, der ifølge Danmarks Borgcenter selv har været med til at trække 75.000 besøgende til det seneste halve år. Altså, vi har jo helt aflyst teksten på væggen, og det gør blandt andet, at de originale genstande træder meget mere i karakter. Borgmuren er fra 1200-tallet, men med teknologien fra i dag fornemmer man lidt bedre den magt, den udstrålede dengang.